Kære Jens. Først og fremmest vil jeg gerne sige undskyld for, at jeg ikke er til stede. Jeg ved af egen erfaring, at konfirmation er en meget vigtig dag, og derfor er det sørgeligt, at jeg ikke fysisk kan være hos dig og holde talen for dig. Men når det er sagt, så skal du ikke blive snydt for, at din storebror fortæller en pinlig historie om dig foran hele familien. Og ja, det er lige præcis, hvad jeg vil gøre. Der skal selvfølgelig også være nogle gode ord om dig, men kan der være så mange af dem? Ja, det kan der. Det er helt sikkert. Fordi selvom at du er en forfærdelig rotteunge gang imellem, så er du jo en rigtig, rigtig god lillebror. Det er jo normalt til konfirmationer at sige, at nu træder du ind i de voksnes rækker. Men det passer slet ikke så godt for dig. Fordi selvom du er teenager, så er der ingen tvivl om, at du er langt mere moden end andre drenge på din alder. Du er i stand til at føre konversationer, som jeg er ret overbevist om, jeg ikke kunne føre på din alder. Du får 12-taller i 7. klasse, og du skriver bedre tysk stil, end jeg gør. Du kan godt lide at gøre mange ting selv, og du har valgt at blive konfirmeret fuld jakkesæt. Altså, så bliver det vist ikke mere moden end det. Alt det her gør det meget nemmere for mig at være storebror. Og det gør det også meget nemmere for mig at være stolt af det. Og det er helt sikkert, at jeg er stolt af det. Og når jeg har boet væk fra dig i 7 måneders tid efterhånden, sammen med en 11-årig dreng, der til tider kan være fuldstændig forfærdelig, så indser jeg, at tro det eller ej, at jeg rent faktisk har været heldig med dig. Heldig. Det føles stadig som i går, at mig og far sad og byggede høje tårne med Duplo, og så kom du rendende i blæ og ødelagde det alt sammen. Ja. Men vi skal til den pinlige historie. Fordi Jens, der var jo for eksempel dengang, hvor du gik fuldstændig splitteravne nøgen ind i en svømmehal. Vi var på skiferie i Norge, og så var der en svømmehal tæt på. Vi skulle selvfølgelig ind og aftenbadetur. Så vi klædte os af, tog det obligatoriske bad, og så synes Jens ellers bare, at han ville gå ud. Jeg ved ikke lige, om det var fordi du troede, du kunne tage badebukserne på senere, eller fordi du ikke tænkte over det, eller hvad det var, men det morsomt var det i hvert fald. Så er det jo også normen, at man giver nogle gode ord med på vejen, og det vil jeg helt sikkert også gøre til dig. Fortsæt med at stræbe efter toppræstationer. Det er vigtigt, at man sørger for at udnytte sine talenter til det fulde. Men man skal sørge for, specielt ligesom dig, når ens talenter er akademiske, og sørge for at opretholde stærke venskaber. For lige meget om du bliver den rigeste, mest succesfulde mand på jorden, så betyder det alt sammen intet, hvis ikke du har nogen at dele med. Og så til familien og alle forsamlet. Jeg vil også gerne sige undskyld til jer for mit fysiske fravær. Men jeg håber, at det ikke vil holde tilbage fra at løfte jeres glas og skåle for min dejlige lillebror. Jens, jeg håber, at du får en rigtig, rigtig god dag og en rigtig, rigtig god blå mandag. Hilsen din stolte storebror.